træning, det bringer mig ud i naturen. Så tager det mig ud til altså steder, som folk ikke normalt kommer. Mm. Helt vanvittigt flotte steder. Ja. Hvorfor er det, at vi klatrer ned fra jorden og op til toppen, bare for at komme ned igen? Altså, det virker sådan lidt skørt. Og det er ikke, det kan også godt være adrenalin en lille smule, men meget af det er faktisk, at man kommer ind i sådan en trance, kan man næsten kalde det, hvor man tænker næsten ikke. Man bevæger sig simpelthen bare. Man er bare til stede. Man er bare ude i nuet. Og skal fokusere, fordi hvis man ikke gør det, så falder man. Der er ligesom en konsekvens også, hvis man ikke koncentrerer sig. Meget hård konsekvens. Ja. Der er jo sådan en saying, der hedder, at man kan have en low gravity day. Altså simpelthen, hvor tyngdekraften ikke påvirker en lige så meget, når man klatrer. Og det handler nok mere om, hvilket udgangspunkt man kommer ud til ruten med i virkeligheden. Ja, mentalt. Mentalt, ja. Du må hellere se det som yoga. Ja. Den mentale del. Ja. Og det er sådan en sanselig oplevelse faktisk at være derude, og der kan man kun komme ud, hvis man virkelig søger derud, fordi almindelige mennesker går ikke de her steder her. De går på den trådte sti, og det er også flot, men man kommer ikke lige så tæt på noget, som er så vildt og urørt på en måde. Det, som der er fedt ved Bornholm, og det, som der er fedt ved at vokse op på Bornholm, er egentlig, at man får lov til at blive sluppet fri. Fordi at der er ikke sådan en fare, som der er i København, som mange forældre i hvert fald ser i København. Så når man er på Bornholm, så er det bare... man er bare sig selv og ude i naturen. Og hvis man så får lov til at rende rundt på klipperne, ikke? For ens forældre, som jeg gjorde, jamen så lærer man jo også de fare, som der er forbundet med det. Og bliver bedre til at håndtere det selv, ikke? På en hård måde. På en hård måde. Altså nogle gange på en hård måde, ja. Hvad kræver det, at du har startet Klatring Bornholm op, som er et oplevelsesforretning? Det som det kræver at starte noget som det her op, jamen det kræver egentlig bare, at man lægger sin tid. Al sin tid. Lige fra man står op klokken 7 om morgenen, til man går i seng klokken 10 om aftenen. Træt. Hvis det så er sjovt igennem hele dagen, jamen så er det jo ikke hårdt. Da jeg blev interviewet af P4 Bornholm, De spurgte ind til, jamen, hvordan turde du egentlig starte en virksomhed op midt i coronakrise og nedlukning, og jamen, folk de har været lukket ind i noget tid nu. De er trætte af at kigge på hinanden, og de vil gerne ud. Altså de hungrer efter at komme ud og lave noget. Og det kunne jeg så sige til P4 Bornholm, jamen Klatring Bornholm virksomheden. Det ville være spot on på, hvad der er efterspørgsel på. Mm-hmm. Så jeg var ikke i tvivl om, at det ville være en kæmpe succes. Og det blev det blev en helt unik oplevelse. Ja. Da jeg startede, da jeg tænkte på, hvordan skulle det her være for gæsten, der tænkte jeg egentlig bare, at de skal gå derfra med en femstjernet oplevelse. Og det så viser, det kom det. Du har boet i din bil i 2 måneder og sovet bag din bil, men nu har du en campingvogn. Et lidt større hjem. Altså.
Ja, jamen jeg har opgraderet siden min Ford Fusion, den var måske lige lille nok, så nu har jeg jo altså virkelig luksus her. Ja. Ikke? Altså det er jo fantastisk. Med dobbeltseng og køkken og... Det kan det hele. Ja. Men altså egentlig så kan den også det, at den står midt ude i noget natur. Ja. Altså, ja. Jeg havde en lejlighed i 3 måneder, og så kunne jeg ikke have den længere, fordi udlejeren skulle tilbage. Så valgte jeg simpelthen at tage den klatrebumsede stereotyp vej, at indrette min bil, så jeg kunne sove i den ja, i hvert fald. Ja. Du har fundet det her sted, som er et lille bofællesskab, og du bor længst ude. Ja. Og du har fællesskabet og de aktiviteter og goder, det har, og så har du bare... Det er et helt eget lille sted her, altså. Ja, men det er jo rigtigt, altså det er jo noget, som jeg har fået især glæde af her til sidst, hvor det stiller lidt af og sådan kom ud på sensæsonen eller sensommeren. Fordi det som det her sted kunne for mig i højsæsonen, hvor at jeg havde med altså 50 mennesker at gøre på en dag måske, at så kunne komme her at være fuldstændig trukket tilbage og der er stille, og jeg så kan sidde og forberede næste dag. Ja. Det betød utroligt meget. Ja. Det gjorde det. Det er vigtigt også at kan få koble af, ikke, fra det. Præcis. Ja. Og så gør det mig ikke noget. Altså nu har jeg jo presset mig selv ved at kunne, altså jeg har fundet min egen grænse. Altså det var i hvert fald det jeg søgte, ved at kunne bo eller ikke bo, men altså i hvert fald sove i en bil. Så det er også bare min egen livsstil, og jeg er utrolig minimalistisk på det punkt. Ja. Det handler om at virkelig vise, hvad det er, jeg også selv brænder for. Klatring handler om så meget naturoplevelse og være ude og udfordre sig selv. Det handler for mig om at inkludere, fordi når man tager ud i naturen, så åbner sindet sig på en eller anden måde, og man bliver glad, og man snakker sammen, og man er bare til stede over for hinanden. Mm-hmm. Da jeg begyndte at guide på mountainbike, der ændrede der sig nogle ting i mig, fordi jeg begyndte at lære, hvordan man lavede en oplevelse egentlig. Altså for mig er det meget, meget nemt at tage enhver med ud, og give dem den samme lykke, som jeg selv oplever. Ja. Det er fantastisk. Ja. Så der bliver ved med at være nye steder? Ja, sådan wow-steder, hvor man sådan der, wow, fandt det her? Jeg kan godt se, det er sådan måske på sådan en mikro-niveau, sådan føler lidt med Bornholm lige nu, ikke? Mm. Er det sådan en del af Danmark, hvor jeg sådan tænker, wow, ja. Jeg har ikke været her endnu, mand. Og det er bare fantastisk. Ja. Mm. Du har været her i 2 døgn. 2 døgn. Jeg er klar til at flytte ind. Altså det minder jo egentlig i virkeligheden ret meget om det, man også kan i New Zealand, ikke? Jo.